Martin? Ja? Jeg skal på arbejde. Er der ikke? Og så i aften? Ja? Der kommer kuldpigerne på besøg dernede. Nej. De skal da bare ned. Er der så op som muligt, så skal de have flækkes og smøre sig en creme. Det er da helt sikkert. Det kilder alle de rigtige steder. Du skal bare lige have en halv time. Heldigvis så ligger jeg inde i bollerummet og har en lille creme på, så det er jeg bare lækker i. Det er jeg glad.